Lærernes relationskompetence er fuldstændig afgørende for, at børn har det godt i skolen, og at de lærer meget. Altså for, at de involverer sig og læner sig ind og får et stærkt udbytte af undervisningen, og for, at de som en klasse kan blive et læringsfællesskab. Det er rigtig, rigtig krævende som lærer at handle relationskompetent, og udtrykke afstemmer og handle omsorgsetisk og understøtte børnenes psykologiske behov for at opleve selvbestemmelse, kompetence og samhørighed. Og det er de tre kendetegn, der er ved relationskompetente handlinger. Det er krævende, men det kan styrkes hos alle, så hvad sætter læreren i stand til at handle relationskompetent? Det skal vi se på nu i den her film. Hvad er det for nogle 7 betingelser, der skal være til stede for, at man som lærer handler relationskompetent? Den første betingelse er knyttet til noget, man ved, der er fuldstændig afgørende for alle menneskers trivsel og for deres mulighed for at indgå i en positiv relation til omverdenen, nemlig at man som lærer har fået undersøttet sin psykologiske behov for at opleve selvbestemmelse, kompetence og samhørighed. Så lærer skal kunne opleve at sidde ved rettet i deres eget arbejdsliv. Det kan man selvfølgelig ikke altid. Men så skal man i hvert fald kunne se en mening i de pålæg, der i de beslutninger, der træffes oppefra, så man har lyst til at sige ja til dem. Så kan man stadigvæk opleve selvbestemmelse. Man skal som lærer kunne føle sig kompetent i sit arbejdsliv, ved at der er de ressourcer til rådighed, man har brug for. Og så skal man opleve samhørighed ved at have det godt med sin kollega og sin ledelse og sine elever. Når man får understøttet de psykologiske behov, så kan man mønstre det engagement, der skal til for at handle relationskompetent i undervisningen. Så er der den anden betingelse for at handle relationskompetent. Det handler om at have en så høj grad af viden om børn og læreprocesser, at man rent faktisk kan træffe de afgørende valg fra øjeblik til øjeblik, der får børnene til at engagere sig. Så man skal altså have en høj generel viden om børn og læreprocesser. Vide, hvor lang tid kan et barn koncentrere sig, hvilke psykologiske behov kan være på spil i det her barn lige nu. Men det er jo ikke nok at have en generel viden, man skal også have en specifik viden. Hvis man skal bidrage positivt til andre menneskers udvikling, som er det lærer gør, når de handler relationskompetent, så er det klart, at man træffer mere kvalificerede beslutninger, når man kender de mennesker, man står overfor. Så der er noget med skolestruktur. De stakkels historielærer for eksempel, der har en lektion om ugen i 9 forskellige klasser, hvor de knap nok kan lære børnenes navn at kende, der gør man det meget, meget vanskeligt, at man som lærer der skal handle relationskompetent. Så er der den tredje betingelse for at handle relationskompetent. Det handler om, at læreren forholder sig receptivt rettet. Altså en reception, det er noget med at modtage. Og at være rettet, det er noget med at være fokuseret. Så når man er receptivt rettet, så er man altså både modtagende og fokuseret. Man er sensitivt registrerende på 3 ting. På børnene og de unge mennesker, man har overfor sig. På det indhold, man formidler. Og på sig selv. For man kan samstemme de 3. Man samstemmer altså elever, indhold og sig selv, de her elementer i den didaktiske trekant, når man handler eller når man forholder sig receptivt rettet. Den første betingelse, der skal være opfyldt for, at man kan forholde sig receptivt rettet, det er, at man er fuldt og helt til stede i rummet. Der er en så enorm kompleksitet i det at undervise og kunne afkode børnenes signaler og tilpasse sin didaktiske valg med sin egen adfærd, at man skal være nærværende. Så nærvær er altså en fuldstændig afgørende betingelse for at kunne lykkes med at handle relationskompetent. Og det er ikke bare den enkeltes eget ansvar. Selvfølgelig kan man da nogle gange beslutte, i stedet for, når det bliver pause, straks til at tjekke intra eller tjekke sin mobil, at så måske stikke hovedet ud af vinduet, i stedet for lige at få lidt frisk luft. Men det er ikke kun den enkeltes eget ansvar. Det er i høj grad også afhængig af, hvad er det for en hverdag, man har? Hvad er det for nogle strukturer? Er der mulighed for, at man kan sætte sig et sted, hvor der er fred og ro? Har man en hverdag, hvor man ikke afbryder hinanden konstant lige inden en skal ind og undervise, fordi man netop respekterer kompleksiteten i det at skulle undervise. Så nærvær er altså afgørende. Så er der den betingelse, der handler om, at man mentaliserer. At mentalisere, det er det, vi gør, når vi tror på, at der er gode grunde til, at vi mennesker har den adfærd, vi har. Så vi søger altså bag om det, som andre mennesker gør og siger, og også det, vi selv gør og siger, og forholde os nysgerrige til, hvad søren kan den gode grund være til det her. Vi kan jo aldrig præcis vide, hvad der rører sig i den anden, og heller ikke nødvendigvis helt, hvad der rører sig i os selv. Så derfor så går vi ikke ind og stereotypiserer og siger, hun er også altid sådan, eller kender os typen, men vi forholder os åbent og nysgerrigt. Så mentaliseringsevnen er fuldstændig afgørende for at handle relationskompetent,
For hvis vi ikke vil møde andre mennesker med nysgerrighed, så vil de ikke relationen til os. Den her mentaliseringsevne, den kan man i høj grad styrke, når man skaber rammer for lærer, hvor der er tid til refleksion. Og man har gået ud fra den brændende platform og været konfronteret med alle mulige børns behov og signaler, og kan i ro og mag med sine kollegaer reflektere over, hvad var det lige, der skete der? Hvad søren er det, der kan være? Hvad søren er det, der måske driver det barn til at handle sådan? Så styrker man sin mentaliseringsevne. Brug af videooptagelser er noget af det mest effektive, fordi man der både kan se barnet i ro og mag, og man kan se sig selv udefra, så man hele tiden kan blive skarpere på, hvordan justerer jeg, afstemmer jeg med børnene. Så, men videooptagelser er meget effektive til at styrke mentaliseringsevnen. Så står der her, at positive emotioner er en betingelse for at kunne handle relationskompetent. Hvad? Skal alle nu bare gå glade rundt og møde op med store smil på arbejde? Det kan vi selvfølgelig ikke kræve af nogen mennesker. Men vi skal vide, at det er betydningsfuldt, om der er en overvægt af positive emotioner, godt humør på en arbejdsplads. En kulturel ting, der er afgørende her, for man skabte en arbejdsplads som leder, hvor der er grund til at smile som medarbejder, når man går på arbejde. Og man skal huske, at det kommer ikke af sig selv, for vi har lidt vores biologi imod os her. Vi mennesker, vi er skabt til at spotte fejl. Så for hver eneste negativ oplevelse, vi har faktisk i løbet af vores dag, så skal der 3 positive til, for at vi kan holde bare et nogenlunde mellem for noget humør. Fordi vi er skabt til at spotte, er der en sabeltiger på vej? Er der en stamme med stenkøller på vej? Er der et tordenvejr på vej? Så det negative er vi simpelthen prædisponeret til at få øje på. Så det træffer bevidste, det kalder på bevidste beslutninger, både som medarbejder og som ledelse, at sige, at vi skal have fokus på de ting, der fungerer, så vi kan højne det følelsesmæssige niveau, og på den måde trives sammen i hverdagen. Så er der den sidste betingelse for at handle relationskompetent. Det handler om didaktisk overskud. Didaktisk overskud, det blev jeg opmærksom på gennem 2 forskellige udtalelser. Den ene, det var en lærer, der sagde, når det er, jeg ikke er velforberedt, så er det, min lunde er en anelse kortere. Så sagde hun, gud, det er jo egentlig uretfærdigt, for det kan børnene jo ikke gøre for. Men de fleste lærere kan nok genkende, at når man ikke har det overskud, der skal til i rummet, til at man faktisk kan være åben for børnenes signaler, så er det, at man bliver kortere for hovedet, og man ved, at man bliver mere kontrollerende og følger sin egen plan helt stramt. Og så kan du ikke handle relationskompetent, for så kan du ikke få fælles fodslag med eleverne. Så didaktisk overskud handler om, at læreren skal have tid og rum til at føle sig velforberedt og undervise de fag, man er tryg ved. Men så handler det så sandelig også om, at børnene skal kunne mærke, at der bliver bygget bro ind til dem i de didaktiske valg, læreren træffer. Så det vil sige, at den høje faglighed er altså ikke det samme som, at det er en isoleret ting, man har en høj viden om et fag, men lærerens didaktiske overskud er det, der gør, at den høje faglighed nu handler om at bygge bro mellem undervisningsindholdet og eleverne. Så det didaktiske overskud bygger broen, skaber de meningsfulde møder mellem indhold og elever. Når de 7 betingelser er til stede, så er det lærer handler relationskompetent, og det gør alle ind imellem, og ingen gør det, altid, men alle betingelserne kan sådan set styrkes, både på individuelt niveau, men så sandelig også på strukturelt niveau.